ejet af en håndfuld lokale kommuner. Lige syd for Billund Lufthavn ligger en lille privatejet lufthavn, ejet af ultrarige danskere med private jetfly. Flyvning er en meget energikrævende transportform, og private jetfly med kun en enkelt eller få passagerer er selvfølgelig meget værre. 4 timers flyvning med privatjet udleder lige så meget klimaskadende CO2, som en almindelig gennemsnitlig europæer udleder ved alle sine hverdagsaktiviteter i et helt år. De ultrarige privatjetejere og deres jetsetvenner bruger privatjet til ture, som vi andre bruger bus, tog, taxi eller bil til. Og de slipper for at færdes mellem os andre og bruge tid og kræfter på at stå i kø til at tjekke ind og lignende. For eksempel her i den offentlige lufthavn. De ultrarige bruger nemlig også deres privatfly til weekendture, ferieture og til deres privatejede luksusboliger i deres privatejede ferieområder. Og i øvrigt til at transportere jetsetgæster til luksusfester i andre lande. Er du ven med en af de ultrarige, de 1% af Danmarks og Europas befolkning, kan du måske købe dine egne ekstremt forurenende ture i privatjet. Men du skulle hellere lade være, for vi lever midt i en klimakrise, hvor jordens klima overophedes på grund af CO2-udledning fra fossilt brændstof. Hvis du har bare lidt bevidsthed om vores nutid, så har du nok hørt om det. De ultrarige 1% af befolkningen forbruger med deres luksusliv 97% mere end kloden kan tåle. De skal altså drosle utroligt meget ned. Desuden har de ultrarige stor indflydelse på regeringer over hele jorden, så de skaffer sig urimeligt gode vilkår og lav skat og fortsat tilladelse til at udnytte og forurene. Jeg synes, at det er både uretfærdigt og skræmmende over for os almindelige mennesker. De ultrarige prøver at beholde deres magt og at være ligeglade med alle vi almindelige mennesker. Men vi almindelige mennesker er mange, sådan hen imod de 99%, altså flest. Hvis vi står sammen og kræver et stop, for eksempel ved at gøre fredeligt oprør mod de eksisterende syge systemer og de egoistiske ultrarige, så kan vi ændre det. Kom med! Hilsen! Ban private jets og Extinction Rebellion.